eftersom at I har tabt denne her krig, og I har simpelthen startet den, så synes vi, at det ville være fair, hvis I blandt andet afgav landområder til Frankrig, Belgien og Polen. Hvad mener du med blandt andet? Med blandt andet mener vi, at jeres hær skal være defensiv, og det vil sige, at den maks kun må bestå med 100.000 mand, og at I skal destruere jeres våben, og I skal afskaffe jeres værnepligt. What are you doing? Nye ingrediens til min croissant! Det er absurd. Ja, det er absurd. Tak for din støtte, Freund. Vi vil på ingen måde afgive vores landområder, og så have en defensiv hær. Og hvis I ikke betaler i tide, så skal I afgive Ruhrdistriktet til os, hvor I opholder jeres jernminer og kulminer. Tyskland nægter at betale erstatning. Ja, og hvis vi skal betale erstatning, så bliver det i hvert fald mod et stort pres. Hvis I ikke betaler, skal I smage hans croissant. Vi nægter.